Fokus på fødderne af Lene Dam for Reform and Refresh. Du bruger sådan en lille nubret bold her, og meget gerne at starte ved din store tå her ude ved tæerne, og ligesom træde ned. Eventuelt lade hælen hvile i gulvet, og det der med ligesom at træde ned. Måske lige i starten lidt blidt, men det der med at få sunde, stærke og smidige fødder. Og bruge bolden til ligesom at hvile lidt inde ved din fodballe, og så tæerne spreder sig lidt. Og især derude ved, kan man sige, lille tåen. Få den der fornemmelse af, at det begynder sådan at blive vækket lidt, blive lidt mere smidigt. Masserer simpelthen dine fødder. Så imellem alle væv og muskler, det bliver vækket lidt. Så have den her bold mellem, eller ude ved ydersiden, og træde ned ved lille tåen, og træde langs yderkanten her. Det der med ligesom at få, det der med at træde ned, få lidt mere masseret ydersiden. Det her med, det kan du gøre efter en dag på arbejde. Det kan være, at du har stået og gået op hele dagen. Det kan også være, at du har siddet på kontoret. Der er det en god idé at få lidt mere blodcirkulation. Og mere det der med, at du kan også gøre det, inden du skal ud og løbe, ud og gå en tur. I det hele taget, inden du skal ud og lave noget sport. Det der med at få gjort noget godt for dine fødder, dit fundament, som har meget stor betydning for alt, hvad der foregår op igennem din krop. Så det der med ligesom at massere inden under foden, det vil sige inden i svangen. Det er lidt svært at se bolden her, men mere det der med vinkle foden lidt. Og så vinkle lidt til den anden side. Og så kan det være, at der er nogle steder, hvor det er lidt mere ømt, eller det strammer lidt mere. Så prøv at give det lidt mere opmærksomhed. Og ligesom tænk i, at hver gang du trykker ned, så masserer du det her væv, der er lidt mere stramt, også på hælen. Også på ydersiden af hælen. Og så det der med, at du lægger bolden til side. Stiller dig her på fødderne. Og får fornemmelsen lige at mærke forskellen fra højre og venstre. Nu var det min venstre fod. Nu fornemmer jeg det der med, at min venstre fod har bredde. Fornemmer hele foden er nede i gulvet. Både ude af tæerne og ydersiden og indersiden af hælen. Meget mere varme i. Så min kontakt nedad til fornemmer mig også mere, at jeg kan bevæge foden. Den er ligesom nærmest bevægelig uden at være i bevægelse. Der er liv i den. Så det er den lille bold. Så bruger jeg ofte også en lidt større bold. Der er en grøn bold her. Og det der med at ligesom have, at den er rigtig rar at hvile hælen hernede på gulvet, men det der med at træde ned. Og det her med, at svangen den løfter sig. Så det der med, at den der nedsunket forfod, ligesom få det her stræk op, tæerne de breder sig. Og ligesom virkelig bare træde ned. Og lade både muskler og bindevæv give efter. Måske også vinkle foden lidt her. Træde ind i svangen. Det der med ligesom at have foden, den trykker ned. Bolden giver efter. Og så også det her med at bruge den på hælen. Det er så også en af mine yndlingsøvelser, det her med at stå på tæerne. Og det her med at træde hælen ned. Og lægge vægten over på modsatte fod. Træde hælen ned, uden at skyde hoften ud, men det her med at træde ned og lade ligesom foden, men det der med at vævet hele vejen op igennem benet give efter. Og så det der med, at det her det kan nærmest løsne. Både op i hoften, men også op i lænden, op i ryggen. Rigtig rar fornemmelse. Og så det her med også at bruge den til at strække foden. Stræk frem. Sige rulle hen over bolden. Sæt tåen i, sæt hælen i. Og så det her med at ud til siden.
Det var så nogle lidt tips og vejledning til, hvad du kan gøre for dine fødder. Rigtig god fornøjelse.